Elektrisk strøm er, når elektroner vandrer gennem en leder. Strømretningen går altid fra plus til minus, selvom elektronerne går fra minus til plus. Der findes to slags strøm, vekselstrøm og jævnstrøm. Når strøm går fra plus til minus, kaldes det strømkredsløbet. Vekselstrøm får man fra stikkontakter. Det specielle ved vekselstrøm er, at strømmen løber frem og tilbage i ledningen. Den danske strøm veksler mellem tændt og slukket 50 gange i sekundet. På den måde sparer man strøm. Nu vil vi vise et lille eksempel. Strømmen kommer ud fra stikkontakten. Den fortsætter op gennem ledningen. Her har vi forstørret, hvordan det ser ud inde i ledningen. En ledning er delt op i to baner. I den ene bane er der elektroner, som løber opad, og i den anden løber de nedad. De går videre op til pæren. For at få pæren til at lyse, skal elektronerne op igennem en meget tynd tråd. Elektronerne bliver presset igennem den tynde tråd, hvilket giver varme, og så er der lys. Forskellen på jævn- og vekselstrøm er blandt andet, at elektronerne altid løber den samme vej. Strømmen løber fra plus til minus og kommer som regel fra batterier. I forsøget arbejdede vi med jævnstrøm. Det kan vi se på amperemeteret, fordi strømmen ikke hele tiden skiftede retning, men var jævn. Her har vi et eksempel. Her kommer strømmen fra batteriet. Den går fra plus og løber hele vejen gennem ledningen til minus. Elektronerne går til gengæld fra minus til plus. Den skal lige redigeres. Nu vil vi forklare nogle forskellige begreber. Volt er spændingen, altså den kraft, som elektronerne bliver skubbet ud gennem en ledning med. Ampere er, hvor mange elektroner, der løber gennem et tværsnit af en ledning på tid. Måleenheden for ampere er A, og amperes fysiske størrelse kaldes I. Metaller er gode strømledere. Det er de, fordi de er opbygget af et metalgitter. I metalgitter er der nemlig frie elektroner, der kan danne strøm. I plastik er der ikke frie elektroner, så derfor er plastik ikke en god strømleder.